Goddamn, der var den, så er det endnu en gang tid til at gå ind game i Reveal the Deep. Jeg glemmer altid navnet på spillet. Hvorfor gør det? Jeg har siddet og spillet det sidste stykke tid nu, faktisk. Controls, hvad sagde de? Det hører jeg kom fra, nemlig med at finde ud af, hvordan jeg kom videre herfra. Nå, vent, jeg kan komme hjem her. Hvorfor helvede kan jeg komme hjem der? Det er da mærkeligt. Så det er nu egentlig ligesom, det er meget trial and error-agtigt, kan man sige, fordi det er sådan... Sådan der. Okay, cool. Jeg vil gerne have været det der andet sted, der var. Hvordan gør man det hen? Det her fører mig ikke nogen vejen. Nej, stadig ikke. Nope, okay. Det får mig ikke så mange steder hen. Det der andet sted, som der var dernede, hvad hedder det, i kælderen, eller hvad man siger, som der... Gud. Nå, det her, jeg lavede den her. Falder ned her? Ja, damn, pis. Ha, okay. Se, det der sted, lige dernede, nemlig, det, jeg vil dernede. Jeg ved ikke, hvad der er dernede, men jeg vil gerne se, hvad det er, for det ser spændende ud. Og jeg er ret sikker på, ligesom det her er vejen til at komme dernede. Men der ligger igen ligesom det med, at man skal tænke, man skal bruge hovedet og så videre. Det er ikke en af de ting. Hey, hvad er der herovre? Er det et nyt sted? Det tror jeg. Ja! Okay, cool, godt, fantastisk. Brug hovedet. Også på freaking tid, jeg begynder at gøre det. Men igen, nu åbner der bare endnu flere døre op til 1000 nye ting. Men hvis jeg nu går længere og længere ned, måske. Men har jeg været her før? Hvad siger man, jeg har været før? Nej. Og nu er det de der bedste igen. Gå med dig. Jeg gider dig ikke. Bare gå med alle sammen. Den der vej. Nej, hey, jeg sagde. Ja, den vej. Ikke den der vej. Kan vi så fucking forske på højre og venstre? Shit. Nu begynder jeg at blive omringet. Gå med dig. Den vej. Shush. Hvor blev de andre af? Væk. Afsted. Sådan. Hvor blev de andre af? Der var altså nogle andre mennesker. Eller andre... Jeg vil ikke rigtig kalde dem mennesker. Nej, nu bliver jeg sgu omringet. Pis. Væk, væk. Væk. Væk med sig. Jo, ja, han kommer sgu stadig. Gå med dig! Også dig. Jeg er begge to. Ja, hold øje med dig. Fuck. Shit, nej. Shit, nu er jeg alene med ham her. Okay, godt, fantastisk. Jamen, vi skrider derfra med. Fuck. Jeg tror vi ikke, vi er nød... Nej, kom med dig! Sagde, hørte du ikke, hvad jeg sagde før? Det gælder også for dig. Forstå lige mine regler. Jeg er ny her, jeg er gæst, så derfor skal vi behalde morgen lidt. Jeg tror faktisk, vi er kommet ned til det sted, ligesom, hvor at alle menneskerne de var. Fordi ligesom siden af alle de her små monster, de begynder at komme frem sådan lige pludselig. Men må da... Det er egentlig ret trist, at jeg ikke har et angreb, egentlig. Jeg har ikke noget våben eller noget som helst. Jeg kommer meget uforberedt, kan man sige, ned til det her undervandseventyr. Så hvis jeg nu skubber den ned... Så kan jeg ikke ramme en af dem måske? Det kunne være meget sjovt. Gør med dig. Gør med dig. Gør med dig. Gør med dig. Hey! Der går også, hvad er det der spil, man altid legede i, hvad hedder det, i folkeskolen, sådan... Grønt lys! Nej, grønt lys! Rødt lys! Grønt lys! Rødt lys! Grønt lys! Rødt lys! Kan ikke snart være der? Kom nu, kom her! Hvis jeg dør nu, så er jeg sikker på, at jeg skal starte helt forfra nemlig igen, og det har jeg ikke lyst til. Kom her! Så det skulle være fint. Sådan der, godt lavet. Vent, var det ikke også bitches hernede? Jeg er ret sikker på, at der også var bitches hernede. Wow. Det er alt min skyld, alle er døde, fordi at, på grund af mig. Jeg tog sølvboksen fra dets hænder. Så begyndte jeg at drømme om en mand, der lavede lys. Han kom for ligesom at tage den væk fra mig. Han var skræmmende. Han ville have mig til at
aflevere den tilbage igen. Og gemme den væk, hvor den hører til. Så kiggede jeg ind i boksen. Jeg kunne ikke forstå, hvad jeg så. Helt rimet. Jeg så noget sort og smukt. Jeg følte, det undslap. Så der er den her Isaac, nej Tom, åbenbart. Jeg tror, det er Tom, der er skyldig i alt det her, måske. Jeg skal ikke kunne sige det. Som der har haft den her boks her, som han så har åbnet, og så er shit just gone down, simpelthen, på grund af det. Fuck dig, Tom. Hvorfor gør du det mod os andre? Hvad har vi måske gjort dig? Den har ikke kommet, pis. Okay, så Tom, håber du ligger død et eller andet sted. Det gør du muligvis. Tom er sikkert en eller anden af de der sorte dyr, der er rundt her omkring. Åh gud, hvad har vi her nu? Åh, det er deroppe! Det var deroppe, som der ligesom var kælderen! Med nogle skræmmende ansigter, jeg ikke har lyst til at være deroppe længere. Helt dog. Oh fuck. Oh fuck! Shit! Mennesker. Jeg skal lige se, hvad der er heroppe først, inden jeg går videre ned. Hvad har vi her? Intet. Det ser ud til, at der er noget lettering on the wall. Det ser ud til, at der er noget skrift på væggen. Hvad står der? ASF34? Det er et nummer eller sådan noget. Jeg tror ikke, det siger. Jeg kan ikke sådan ret meget det der binary codes. Det er ikke det, der hedder. Det er sådan det der med etter og nuller. Nuller og etter. Okay, hvor tager vi den så herfra? Bitches, gå med dig. Også dig, bitch. Gå med dig. Hvad er der herovre? Ingenting. Jo, der er noget herovre. Hvad er der herovre? Ingenting. Jo, der er noget herovre. Okay. Jeg kan bare ikke ramme det. Pis. Ja, så oh god lad. Går for kraft med Tomb Raider den her mother. Oh, jeg skal okay. Sådan der. Jeg bøvser, så lad mig drikke noget mere cola naturligvis. Vi kommer frem her i hvert fald. Oh. Hvad fuck er du? Nu siger mig, at jeg lige skal holde mig fra den. Jeg kan ikke komme videre op. Jeg tror jeg... Nej, det kan jeg ikke. Jeg prøver lige. I'm so sorry. Undskyld. For hvad? Hvad har du da gjort? Tal til mig. Store skræmmende sorte ting. Jo. Jamen, hvad du laver? Jamen, det skal jeg ikke blande mig i. Men så længe du er ked af det, så ved du i det mindste, at du har gjort noget forkert. Og det er det første skridt af at gøre tingene rigtigt. Det er at vide, at du har gjort noget forkert. Ifølge min logik i hvert fald. Nå, jeg kan smadre den her ned i ansigtet på ham. Hvorfor ved jeg det? Han er så sød. Det er faktisk, han er okay sød. Sådan der. Sådan der. Kan jeg vide, hvad det gør? Lad os prøve at se, hvad det gør. Sådan der. Au! Var det mig, der undskyldte, måske? Det kunne det måske være. Fordi jeg godt vidste, at jeg kom til at dræbe ham, naturligvis. Så skal jeg sige, jeg undskylder meget. På hvad? For det her! Bam! Hvad nu? Læs. Nope, det kan jeg måske ikke. Jeg undskylder i hvert fald nu. Nu er det mig, der undskylder, ja. Hvad skulle det til for egentlig? Hvorfor gjorde jeg det? Og sådan, åh nej, skræmmende spøgelse! Død via kasse! Død via lyskasse. Jeg tror faktisk, vi når til nogle vegne her nu. Åh, fuck i helvede, der er shit! Hvad? Lige før jeg begyndte at blive så PewDiePie der igen. Jeg gjorde det før, ligesom hvor det sådan bliver skræmt og begynder at tale svensk. Jeg kan ikke engang finde ud af at tale svensk, så jeg ved ikke hvad, hvilken logik der ligger i det. Kasser? Åh nej, fuck shit! Vent, her har jeg været før, fordi de der to, som det ligesom jeg havde teorien omkring mig, jeg ved om den ene er Isaac, og den anden er Isaac Jr. Han nåede at få en søn åbenbart. Eller den ene Isaac og den anden er Bodil. Det er sgu nok heller sagt, det er lidt sjovt.
Grin i, godt. Nå, det er det her håndtaget var til for. Okay, cool. Hvor var håndtaget? I dag. Hey! Dearest Alice, I can see it. Vent! Jeg kan se himlen. Er det muligt? Jeg er sikker på, at jeg var nede i dybet af en båd for et øjeblik siden. Jeg kan huske de ting inde i kassen bedre. Det var et stenhoved. Jeg føler som om, at det vil have mig til at gøre noget. Der er... What? Der er dykkerdragter her. Er det måske en eller anden form for mørk sans for humor? Jeg har lige hørt radiatorerne, eller The Boilers, jeg har lige hørt radiatorerne eksplodere. Jeg elsker dig. Vent! Tænk I det samme som mig? Ja, nej, fuck. Jeg opdagede brevet. Nu! Vi har lige fået en åbenbaring her, brev, så gå med dig, vi har læst dig. Sådan der. Er jeg måske Isaac? Okay, det er det her, jeg siger med hensyn til indie-spil, at ligesom nogle gange, ligesom, der kan være alt for meget platformsagtigt værk ved det og så videre. Men sådan noget som det her, sådan en fucking en historie-twist, der kan være på det lige pludselig. Ej, hvor er det... Jesus Christ, man. Og nu er jeg er tilbage til overfladen igen. Og det er ankeret, eller styrbord, tænkes det. Det er sgu ret, det er sgu... Det må jeg give. Det er okay. Godt gjort. Jeg tror, at jeg bare stopper denne video her. Tusind tak, fordi I så med. Ja, det er... Okay. Historietwist, simpelthen. Det er sgu egentlig godt lavet. Jeg tror, jeg har nævnt det nok nu. Så tusind tak, fordi I så med. Forhåbentlig får vi endt hele eventyret næste gang, fordi at jeg skal lidt i gang med nye ting. Så vi må prøve at se, hvad der sker næste gang. Vi må prøve at se, om jeg finder ud af min mission, som det er, jeg gik på her. Om alting det klarer sig. Det gør det forhåbentlig. Vi må prøve at se, hvad der sker. Så tusind tak, fordi I så med. Så ses vi altså igen i næste gang. Møjdus.